Denne server er sponsoreret af Fanix Hosting. FanixHosting.net. Velkommen til noget mere chill tech. Jeg ved, jeg ventede på det. Jeg ved, I elsker det. Jeg elsker det, og jeg elsker jer. På undtagelse, eller... Nej, det er meget. Jeg har den sidste episode. Siden da, der har jeg været herinde lige og servicere lidt. Det jeg har gjort, det er, at jeg har lavet den her maskine køre lidt, lave lidt mere advanced alloy. Jeg har lige rykket rundt på det med den her manure her. Og så har jeg lavet den her, lavet lidt mere diamant, hvis vi nu får brug for noget mere EMC på et tidspunkt. Det jeg udover det har gjort, det er, den her, den kører selvfølgelig bare så for sig selv, altså. Og så kan I se, at jeg har en masse scrap. Og det er fordi, jeg har lavet dem her køre og samle scrap. Åh, oh, ikke den der. Den her køre og bare samle scrap herop. Og så har min UU matter maskine her, den har også stået, min matchfabricator også stået og lavet lidt i de par dage, den har været tændt, så der er en lille smule mere i kisten, og jeg har en del scrap på mig, og jeg har faktisk lavet en rigtig meget scrap, jeg har også en masse scrap her. Så nu har vi rigtig meget scrap, og scrap det skal vi bruge til at lave fertilizer. Men skal vi ikke starte med at gå ned og kigge på de der åndssvage planter, vi lavede i sidste episode? Se hvordan de har det. Der er ikke så meget tilbage i mit drill, det tror jeg lige har lavet op. Det irriterer mig det ikke, at der ikke er så meget strøm i sådan en der. Man skal lade det op så tit. Jeg har også en masse is på mig, altså. Whatever. Put det ind. Den er vokset! Nej! Men alle de andre planter ligner basically bræk. Det er lidt ærgerligt. Ja, jeg tror det er fordi, jeg ikke har sådan hvad fanden er den hedder? Map? Jeg kan sgu ikke huske, hvad den hedder. Det er den maskine, der sørger for, at planterne ikke dør. I hvert fald. Det er sådan en opvartningsmaskine, kan man godt kalde den. En cropmatron, det var det, den hedder. Jeg har allerede lavet en. Og jeg har fundet ud af, hvis jeg sætter den lige nøjagtigt her. Her, som i her. Så vil den faktisk kunne forsyne det hele med altså ikke med power, men med... ja, I ved, hvad jeg mener. Den vil kunne lave de her fire felter her, vil den kunne forsyne med vand og gødning og alt sådan noget. Den er faktisk smuk, den plante her, hva? Hold da kæft. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg samler de her planter ind. Det giver string. Og det er jo meget lækkert, når man spiller på Peaceful, at der er en mulighed for at få string. Det har sgu ikke noget mod. Det skal ikke hedde sig overhovedet. Og jeg har min crop analyzer stadigvæk. Jeg har nogle ukendte seeds. Selvom jeg godt ved, hvad det er. Det er bare melon seeds og sådan noget, der var herinde. Men prøv at se det her, altså det ligner jo kraftedet med bræk, altså. Det er simpelthen, det er så forsømt, som noget kan være, den her mark her. Jeg skulle nok ikke bare have lavet den gro for sig selv. Herover der kommet lidt planter. Lidt random. Jeg ved ikke lige, hvad det der er. Om det er sådan noget ukrudt, eller det er, når de får tørret ind, eller om det er... Hov, den skulle ikke have været væk, den der. Når planten bliver træt, eller jeg ved fandme ikke hvorfor. At der kommer sådan nogle mærkelige... Men det er meget rart at høste planterne. Så er der sådan nogle rose seeds her, og lidt... Lidt unknown seeds. Dendelen, det må være de. Plant dem der, sådan der, så planter vi dem der. Ej, det går ikke. Jeg gider ikke plante det der. Vi sætter bare blomsterne sådan, som de er. Men jeg tror, at vi laver en cropmatron hernede, og så laver vi et lille hurtigt, inden da laver vi en lille hurtig fabrikskæde inde i vores rum derovre. Så vi kan, hvor fanden vokser den i jord her, det var egentlig mærkeligt, der er jo ikke noget græs i nærheden. Nå. Men jeg smider lidt herind i, lige lidt random crap til at kiste den. Dendelen, og det ligger heroppe. Unknown rose. Unknown. Det må også være rose. Sådan der. Unknown. Godt så. Så er der styr på det. Herinde skal vi have lavet den crop analyzer der, fordi, eller crop matron, fordi jeg gider kraftedeme ikke at det går i smadre. Og herinde der har vi jo vores fabriksrum. Og der tænker jeg, at jeg her på den her stykke væg vil lave noget, der lavede hydration cells. Fordi det skal vi bruge. Jeg kunne også gøre det, at jeg videde det her område til at lave den slags maskiner. Jeg skal lige fjerne den edderkop, der var vejen i mit ansigt. Gid du lige skrubbe af? Tak. Gå ned i blæseren, gav du. Ej, jeg tænkte på, at vi herinde jo kunne lave, ligesom vi har lavet her. Bare med maskiner, der laver andre ting. Men jeg ved sgu ikke helt, om det her jeg gider have den til at starte med. Det er det dejlige sted at have. Just in case, man får brug for et eller andet virkelig vigtigt på et tidspunkt. Eller der kommer en ny update, og så skal der bare gå så nok. Så jeg tror bare, vi laver den nede i kælderen.
sammen med atomkraftværk assembly line. Inden da, så skal jeg lige have en lille tos kaffetår her. Skål. Ja, fordi jeg er fri i dag, så man er lidt træt, når man ikke laver noget, når man bare sidder og stener. Vi skal i hvert fald have noget kabel, for vi skal trække det ned til, og så skal vi have lavet nogle, vi skal have nogle kister også. Og grund til, det er krystalkister, det er fordi, at det er, det er nogle sons of bitches, de der celler der, de skal virkelig have meget plads, så derfor. Så har vi nogle water cells, har vi masser af dem, skal vi nemlig bruge. Det er det produkt, vi skal køre igennem. Fordi det er nemmere at lave. Jeg har endda en maskine nede, der laver celler. Det eneste, jeg skal gøre, det er bare at tage noget tin. Nu har vi tin. Shit. Tin. Ding. Så kondenser vi lige lidt tin. Jeg har ikke noget på mig, der er noget værd lige nu. Se en gang. Vi kan godt have noget diamant nede. Så har vi det. Ej, du snyder, Gex. Ej, nej. Ja, det gør jeg. Jeg snyder ikke. Det er stadig legit, altså. Kræftemænd, jeg skal til at lade være med at sige det, fordi det er ikke snyd. Jeg gider ikke folk, der siger det snyd. Så kan I bare lade være med at spille Tekken. Så kan I bare gå ind og spille det der faggot shit der uden uden EMC og sådan noget mærke noget. Nå, godt så. Jeg har godt lige trolddom. Det vi så skulle, det var at vi skulle fodre vores maskine. Den laver faktisk, at den er lavet til at lave uranceller. Men som man kan se, så er der rigtig mange empty cells. Jeg mener, at opskriften på at lave empty cells, den er lige herinde, jeg kan bare ikke nå den. Ja, det kunne jeg sgu. Tin. Så vi skal, hvis vi nu giver den en lille bitte smule tin, en enkelt stack. Simon. Altså der kører celler ud, eller kører tin ud, gør det ikke? Nu bliver den grøn. Åh, jeg har lige slukket den for helvede. Så, phew. Det var lige før jeg var ved at skide der. Nej, så laver den masser af celler. Og her er der så lige noget empty cells. Sådan der, har vi nogle flere af dem. Så kan vi fylde noget vand i dem. Vi skal faktisk ikke bruge så mange. Det er fuldstændig... altså det jeg er i gang med lige nu, det er fuldstændig hjernedødt. Jeg tror lige vi stopper, fordi at jeg kom lige i tanke om, at cellerne ikke stacker. Og at lave så mange celler, det vil være det samme som at skyde sig selv i munden. Eller skyde sig selv i foden, som alle siger i Paradise. Fordi at i Paradise, der kender de ikke andre udtryk end at skyde sig selv i foden. Godt så! for lige at komme videre og få et liv her. Og fanden, har vi ikke nogen automatiske crafting tables? Nej, til synligheden ikke. Nå, så må vi jo lave et. Crafting. Automated crafting table. Okay. Bare have noget. Det er fandme lækkert, at jeg fik opgraderet mine kister til de der crystal chests. Der kan bare være så meget crap i, altså. Nu laver jeg 12 af de her, fordi vi skal bruge 12. Eller skal vi ikke, men nu laver jeg bare 12. Og så skal vi have en masse pinde, så tænker jeg, så kan jeg lige gøre sådan. Smid resten af det derind i. Og undrer mig over, at det der skide mod igen har ryddet op i min inventory, som jeg ikke bryder mig om. Og tryk R. Jeg tror, det er hver gang, jeg trykker R, så gør den det. Det er også nogen, der har skrevet til mig ned i beskrivelsen. Nå, den skal vi ikke bruge, den skal vi ikke bruge. Godt så. Det vi skal er, at vi skal condense the shit out of den her. Okay, slap. Man. Mange pinde, mand. Det er også rigtigt, tror jeg. Og så kan vi lave nogle wooden gears. Skulle der være nogen, der skulle have nogle wooden gears? 64, vi kan lige putte det med i. Det er altid godt at have masser af wooden gears. Her der kan jeg se, at jeg har været i gang med at lave fertilizer og... Jeg skal lige se noget engang. Det var sådan der weed. Og det er det der grin powder der. Det kan jeg kraftigt med huske, hvordan jeg fik. Men hvordan er det så man laver, hvordan er det så man laver fertilizer? Det er scrap og bone meal. Hvad er det der grin powder? Det skal jeg altså lige se, hvordan fanden jeg fik. Undskyld mig. Grin powder. Jeg skal lige se hvad opskriften er. Okay, macerated spider eye. Okay, jeg har stadig masser af jeg har masser stadig masser af spider eyes, ikke? Jeg har et her. Jeg mener også, at jeg har lært det til mit bord heroppe, så hvis jeg lige putter et eller andet i, det kan jeg ikke putte i, den her. Ja, det ligger der. Så kan jeg vælge den herinde, fordi så hvis jeg nu risikerer at bruge det sidste, så har jeg stadig alle mine materialer herinde. Så det er jo lækkert nok. Det er det fede ved det her transmutation table, at
hvis du er en kondensernørd ligesom mig, så er det her drømmebordet, fordi så kan du huske alt, hvad du laver. Når vi skal have fat i den her børge her, og jeg har allerede lavet en del ting, kan jeg se. Hvis jeg nu putter et lort ind i min alchemical bag her, så slipper vi for at skulle slive rundt på det. Åh, se den nuclear, der bare ligger ind. Det er fordi, at når man sådan som mig har været rundt og skal passe den her borg her, så skal atomkraftværket også have det brændstof en gang imellem, og der har jeg lige fået en stang i ny og næ, og så har jeg bare rundt med, jeg ved ikke hvor meget, 30-40 kilo atombrændstof i lommen. Det er ikke så fedt. Nok ikke for lommen i hvert fald. Nå, men så har vi jo smidt det der ind i, og så skal vi til at lave vores... Og dem laver vi bare masser af nu, altså. Sådan der, 12 af dem. Så har vi nogle gears, vi kan gennembruge, og det lader vi ligge der, fordi det er til at lave det der lort der. Og så skal vi herind. Smid sgu lige pisse ind i her. Sådan der. Og vores crafting tables glemte vi. Det ligger der. Godt så. Så ud over det her, så skal vi have nogle... vi skal have nogle engines. Vi skal i hvert fald have... først så kommer water cells ind og bliver extracted. Og hvorfor i helvede har jeg lavet crafting tables? Vi skal jo lave to extractor. Jeg er store idiot. Hold kæft, hvor er jeg dum. Nå, så har vi lavet dem. Vi skal have fat nogle extractor. Jeg ved godt, den her, der mange af der siger, hvorfor fanden har du ikke sat den her til? Og det er, fordi den får det hele til at lagge. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der er galt med den. Den er vist for voldsom eller sådan noget, men det finder vi ud af. Kan vi altid lege med en senere episode. Den er også hurtigt nok, den har lavet noget mere green powder. Det er altid lækkert at have. Jeg bliver fandme forvirret af alle de her nye opskrifter. Nå, det vi skal lave, er, at vi skal lave to af de her extractor her. Så lad os se en gang. Jeg mener, man skal bruge nogle tree taps som noget af det første. Ikke hold da kæft. Hvis vi ikke tager noget af det her med, så har vi til næste gang. Godt så. Vi skal have lavet nogle tree taps som ikke andet. 1, 2, 3, 4. Vældig godt. Og så skal vi have lavet noget machine block. Jeg tror lige, jeg putter noget jern ned i Lost Furnace her. Bare så vi har noget til næste gang. Og så laver vi lige en machine block. Det kan vi lave faktisk to. Sådan der. Hov. Nå, nu lader jeg machine blocks ud helt ordentligt. Men det er også fint nok. Så har vi noget igen. Så har vi noget ekstra til... Til hvis vi skal bruge det på et tidspunkt. Nu glemte jeg at tage det med, gør jeg ikke? Jo, det gør jeg. Så har vi også machine blocks. Fordi det er fedt at have ting på lager. Det kan jeg rigtig godt lide. Så skal vi have wooden pipes. Dem skal vi have... Vi tager sgu bare fire med. Og vi skal have nogle andre pipes. Nogle stone pipes, ja. Sådan der. Og så skal vi have nogle... Depleted. Åh, oh, shit. Der må jeg lægge derinde i. Og der er også... Åh, oh, prøv at se, hvor mange der er! Shit, man. Altså, det er atomkraftværk. Det er snart brændt en del af. Nå. Det, vi så skulle have fat i herinde, det var, at vi skulle have fat i nogle lever. Vi skal bruge i hvert fald fire lever. Og så skal vi også bruge nogle... hvad fanden var det, jeg skulle bruge? Jeg skulle bruge nogle engines. Jeg mener, jeg lavede en tonsvis af dem sidst. Redstone engine, jeps. Dem har jeg lavet rigtig mange af. Igen, det er dejligt. Det er det, der er dejligt ved det, jeg også har gjort lige før ved at lave ekstra af dem her. Dem her og tandhjulene. Så har jeg til næste gang, når jeg skal lave noget, så bliver det nemmere. Nå, vi har redstone engines, det der. Og vi skal i gang med at lave vores extractor. Og jeg ved ikke, jeg tror jeg kan huske recipe'en i hovedet. Jeg er ikke sikker. Må jeg ikke gå helt amok. Jeg har faktisk allerede glemt den. Jeg skal i hvert fald bruge et electric circuit. Extractor bits. Det var sgu sådan. Og så skal jeg bare have et electric circuit eller to. Hvordan ser det ud med beholdningen af dem? Vi ved at løbe tør for dem. 43. Skulle vi lige hoppe ned lige og hente nogle advanced circuit også, så vi har dem. Jeg har jo hernede har jeg jo maskine, som igen, jeg elsker alle de her små maskiner, jeg har alle vejen. De laver kraftigt med alle mine materialer til mig. Deri var der electric circuits. Og hernede i er der advanced electric circuits. Og det er fordi, jeg skulle bruge dem til min atomreaktor, så lavede jeg bare maskiner, der bare kan plukke dem ud. Hvis jeg fylder materialer i den her op, og i de andre kister her, så kan de lave sådan 10 stacks af hver. På sådan en halv time eller sådan noget. Så har jeg materialer nok til, jeg ved ikke hvor lang tid. Sådan der, så har vi lige fået fyldt lidt op af vores ressourcer. Så lad os gå ind i den her, og smide den ind der. Og åh, for helvede, jeg skal lave flere tree taps for sådan. Det er ikke godt, det er ikke godt. Jeg er slet ikke forkert der. Skal lige lære at sigte ordentligt.
Sådan der, to af dem. Det her wood piss her skal vi ikke bruge til en skid, så det kommer lige ned i opbevaringen igen. Godt, så burde vi faktisk kunne lave det. Jeg har alt hvad jeg skal bruge her. Ja, en keys til at putte det behøver faktisk ikke være en crystal. Jeg gider ikke spille de der crystal chests der. De er så flotte. Og det er også det, at altså, det lækker, når de er sådan der. Og jeg ved ikke, om jeg har jeg en ganske normal chest. Crystal chest. Fordi ja, det behøver sådan set ikke være en gennemsigtig en. Kan man lige tanke om. Så jeg laver lige hurtigt en ny. Jeg skal have en af dem i hvert fald. Og så skal jeg have en motherfucker chest til at putte det i. Jeg tror faktisk, jeg laver to. Og så skal I skal ikke rage på mig nu. Nu skal jeg lige huske, hvordan fanden det var, man gjorde. Det første, man gjorde, det var... Var det ikke iron? Det var det ikke. Så er det kover. Det var det heller ikke. Okay, fint nok. Så skal jeg lige se, om man kan med iron allerede nu, eller... Kan man godt. Iron chest. Nu skal vi have to af. Så har vi fået sådan en, så skal vi lave den om til... Skal vi opgradere den til... Hov, skal lige have det der med. Jeg er ked af, at jeg hopper sådan rundt. Det må I sgu lige undskylde lidt. Så skal vi lave en... Så er det guld. For at opgradere dem til noget, der er endnu mere plads i. Og så skal vi have diamant og glas, for at kunne lave det sidste. Og glas har jeg her i. Og diamant har jeg på mig. Var det så ikke noget med, at det var... sådan... Jo, det var det sgu. Sådan der, to diamond chests. Jeg kan huske det i hovedet. Så kan du fandme lære det! Der er en eller anden, der har skrevet til mig, at jeg var en idiot, fordi jeg ikke kan huske noget som helst af det her. Jeg har kraftedme lært det gerne. Nå. 31 chests. Det tror jeg ikke. Den smider vi lige herind i. Sådan der. Så har vi pisset klar. Whoop-ti-whoop. Lad os gå ned og smække det op dernede, og så håber vi ikke, vi mangler noget, som vi skal op og hente igen. Vi kan starte med at trække strøm til... vi sætter først og fremmest den kiste, hvor jeg putter alle de cells ind i, som skal ind i. Og den sætter vi der. Småkage. Så kan den lære det. Lige der. Prøv at se der. Og så smider vi et rør på. Sådan. Og så sætter vi en... så skal jeg til at tænke mig om her, fordi hvis jeg laver en fejl nu, så er det noget pis. Fordi der er altid et eller andet, man glemmer. Så sætter vi den her på her. Og så vil den extract the shit out of it. Og så har vi en pipe der. Og så sætter vi endnu en extractor der. Og så har vi et pipe her, som så går over i sådan en chest her. Og en anden chest også. Hvis det kan lade sig gøre. Nu gør jeg bare... Jeg smækker bare røret på. Der. Sådan. Så kan det løbe både dernede i og dernede i. Og så burde det sådan set fungere forholdsvist. Så skal de bare have noget sovs, de to her. Smørkage, sådan der. Så burde de køre. Burde i hvert fald være power på. Godt. Så skal vi lige have sat nogle engines på også, fordi det får vi brug for. Den går på der, og den går på der. Og den kan så ikke gå på der. Hvad gør vi det her? Gør vi noget andet? Vi rykker... Åh nej, der røg en engine derned. Kom her. Lille satan. Sådan, så sætter vi en engine op i toppen her. Sætter den der. Sådan. Og så sætter vi lige... Åh, det her det bliver et problem. Fordi at de der, de kan ikke nødvendigvis nå at følge med, når den her den begynder at pumpe sygt mange de celler ind i. Og det er selvfølgelig noget lort. Det jeg så kan gøre, det er at jeg kan lægge dem her, og så vil de køre direkte ned i. Så det tror jeg bare vi gør i stedet for. Så vi fjerner lige det her led herop. Jeg gider bare ikke komme til at ramme noget andet. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Men jeg kan jo bare smække dem ind i herop i. Og så er der en stack som så kører herned i. Og det vil tage nogenlunde samme tid. Så kan jeg også mindske min anvendelse. Hov, du skal ikke hoppe der på din skiderik. Så der. Så der er der. Nej, du skal så ikke den vej. Jeg har ikke. Jo, jeg har sgu en wrench på mig. Åh, hvor lækkert. Ksh.
Sådan, og så skal den lige have en lille bitte af for helvede. Der. Så skal det bare have lov til at køre. Og grunden til, at der er så meget lagerplads hernede, det er, fordi de stakker ikke de her satner her, når de først er lavet om. Og nu bliver det spændende at se, hvad der sker. Om det hele det bare kommer til at køre, eller det hele det crasher. Eller ikke crasher, om det bare sådan ikke fungerer. Jeg kan godt lige at rydde lidt op i min inventory, bare sådan, så er det mere styr på det. Godt så, der kommer en, hvad er det der, det er en coolant cell. Og den bliver så lavet om igen. Til en... Jeg vil gerne blive lavet om til en en hydration cell. Pis, det er det der jeg frygtede. Vi skal have en enkelt overklokker i nummer 2 her. Hydration cell, hvorfor er den ikke blevet hævet ud? Åh, det er fordi der er en fejl der, sådan der. Gør det noget pænere at se på. Godt, den kører dernede i, og den laver den om, og så må vi lige se, om den kan følge med. Men nu fik vi i hvert fald en, det er så ikke en hydration cell. Det er bare en normal cooling cell, så den skal faktisk derinde i. Og det er lidt nok ged, jeg står med den på mig nu, men det skal nok gå. Nej, fordi så putter vi bare en stack i herop, og en stack, det bliver også til en del celler, fordi jeg sådan en Matron der, eller en Crop Matron, den tager ikke så meget. En Crop Matron. Og se, der kommer til at være et problem hernede. Så vi skal have lavet et eller andet med den hernede, sådan, så den kan bearbejde dem hurtigere. Og jeg har ikke nogen... Jeg har en lille overklokker der. Men der er nok en grund til, at der sidder en overklokker i den. Så hvis jeg kan skaffe mig en overklokker... Igen, det er noget, også noget af det, der kræver de celler her. Og det er pisse irriterende. Har jeg en overklokker liggende? Transformer upgrade. Jeg har absolut ingen overklokker liggende. Jeg har nogle overklokker i de maskine her, det ved jeg. Jeg tager sgu den ene. Jeg skal bare have en enkelt en, fordi det er nok. Den skal bare køre en lille smule hurtigere. Så den er sikker på hele tiden at tømme ryggen. Men det er faktisk meget godt, at jeg får nogle cooling cells, for dem skal jeg også bruge på et tidspunkt, så det er jo bare lækkert. Så ryger den dernede i, og den er den lavet om til en hydration cell, som så bare skyder ud i de kister her. Det er lækkert. Så er det sat op. Det er sådan en lille... Det er det, jeg elsker ved Tekkit, det er, at man kan lave de der små maskiner, der bare gør livet så meget nemmere. Den her, den laver electric circuits. Den her, den laver advanced electric circuits. Den her, den laver hydration cells. Den her over, den laver integrated. Den her, den laver reactor plating. Og den her, den laver integrated heat dispenser plating. Heat dispenser. Så det er sådan, det er bare yes. Og så har jeg det her setup. Det er det, så jeg kan fylde ting i maskinerne, så de kan arbejde og lave noget mere til mig. Jeg ved ikke lige, hvad den her, den laver electric circuits. Og det den mangler lige nu, det er garanteret, at den mangler kabler. Og kabler, det har jeg ikke hernede. Det skal jeg op og hente. Vi kan lige så godt sætte dem til at køre. Nu kører den her i hvert fald. Åh, der er gået 23 minutter for helvede. For satan i helvede. Det er godt. Kling, hydration cell. Come out of the machine. Yes. Ej, hvor er det godt. Fuck, hvor er det godt. Så laver den bare lige 64 der. Det er lækkert. Tak fordi I gad at kigge med. Jeg håber, I blev lidt klogere på hydration cells. Og så vil vi i næste episode lige sætte de fleste af de her maskiner til at køre igen. Så skal vi nok også til at tænde for en reaktor eller to, for at kunne supplere alt det her med strøm. Og jeg tror også, jeg ved, hvad det er nu. Det er bare ukrudt ud over det hele. Altså, prøv lige at se, hvordan det bare brækker sig i min urtehave. Altså, gå da væk. Skrub det af. Med B. Det er derfor, vi skal bruge en crop matron, og vi skal bare bruge den nu, for at kunne pleje alle de her planter. Men tak fordi I gad at kigge med. Jeg håber I nød det her afsnit. Og i næste afsnit, som sagt, vil vi sætte alle de her maskiner til at køre og lave nogle flere overklokker, for dem skal vi bare bruge masser af. Så vi ses alle sammen. Ha' det rigtig godt. Hej hej.